velkommen. Hej til Silje. Det er godt. Det politi, som er til stede herude, eller kontakter os telefonisk og får noget vejledning. Så som udgangspunkt, så skal vi forholde sig roligt. Det jeg kan sige, det er, at vi har i nat haft 2 eksplosioner omkring en adresse, der hedder Strandhavevej og Lundevangsvej. Det jeg kan sige, det er, at heldigvis er ingen kommet til skade i forbindelse med eksplosionerne. Og vi er på stedet og har iværksat en undersøgelse og en bred efterforskningsmæssig indsats for ligesom at opklare, hvad der har været forårsaget de her eksplosioner. Det jeg kan sige, det er, at vi har været i kontakt med PET, som ligesom har dialogen med ambassaden. Og hvorvidt der har været dialog, kan jeg ikke sige noget. Men vi har orienteret PET om, at eksplosionerne er sket i umiddelbar nærhed af den israelske ambassade. Vi skal undersøge en masse ting. Vi skal have undersøgt, hvordan de her eksplosioner er sket, og så skal vi forhåbentlig fange dem, der har gjort det, hvis vi kan. Men det er jo ligesom de efterforskningsmæssige skridt, vi skal tage nu her.